Nå, det er næsten tæt på at være eftermiddag, og jeg er taget ud for at fiske med makraler, og så møder jeg Simon. Ham kender vi jo. Simon, han har haft gang i den lidt tidligere på formiddagen, og havde valgt lige at blive og give den gas, og sagde, at det har lige været lidt siden, at makralerne havde været der. Med det samme, jeg kom ud, jamen, så var de der åbenbart stadig. Så, så kom Simon ud og lege igen, og så har vi altså fanget nogle fine fisk. De skal hentes langt ud i kastet, de fleste af dem. Men når de er der, så er der altså fuld smæk på. Det er altid spændende, når man kommer ud på en plads, og der har været andre, og man finder fiskene. Og den her gang, jamen, der var jeg jo heldig at finde fiskene med det samme, så det var super fedt. Og de er der nu! Når man har de her minitun, altså makrallerne på, jamen, så kan man godt opleve, at svømmer helt sindssygt hurtigt ind mod en. Og man nærmest mister kontakten med fisken, men der skal man altså bare hjule rigtig, rigtig hurtigt på hjulet, så får man altså kontakten igen. Og det er simpelthen fordi, de følger med. Yes, yes. Så. Første kast med storebassen. Bummelummelum. Så. Første kast med storebassen i sølv. Størrelse 7. Fint fisk. En anden ting, som er super underholdende ved det her med makrelfiskeri, jamen det er de der takes, altså når de tager blinket. Er du sindssygt, det er hårdt, og der er bare smæk på, det er mega fedt. Der var den. Der kom den. Øj, det er sjovt det her. Helt ærligt, det skal I prøve det her. Hvad fanden sidder jeg fast nu? Ja, i det her tilfælde, der havde makrallen været snedig og svømme rundt om en tankplante, så lige pludselig så sad jeg fast, men lidt gå på mod, så lykkedes det altså at få den ind. Og der var en makral nede under. Shit, mand. Oj, der havde jeg hugt der. Satans. Galt, de hugger tæt på, mand. Det kunne måske godt være horn, det jeg havde efter. Det er ikke altid lige at finde ud af, om det er hornfisk, der driller lidt derude, eller det er makrallerne. Men tit og ofte, så er det i virkeligheden makrallerne. Er der sindssygt, mand? Scheisse, mand. Det er da ellers en pæn makral. Okay, ikke den største, men det er den med krald. Hvad er der galt nu? Hvor fedt den med røvhul. Okay, jeg kan... Så har Simon en pæn med krald på. Det er altså nogle pæne størrelser, hvad jeg har herude. Det her makralfiskeri er virkelig, virkelig sjovt, og jeg kan kun anbefale, at man prøver det. Jeg ville ønske, at fiskene herude på den her plads, at de stod lidt tættere inde, så man ville kunne tage dem med en UL-stang, fordi det havde været sindssygt sjovt. Men fiskene, de går ret langt ude herude, og tit ofte får vi dem langt ude i kastet. Ja, de sidder meget lidt på... Jeg skal have trækår på. Sidder meget lidt på indkrogen. Vi havde også en lille overraskelse, det var faktisk, at... Det kan du fortælle. Jeg kastede ud, og så kiggede jeg på Simon, og så lige pludselig så begyndte min stang bare derudad. Nå, det var sådan en måge, der havde dykket ned og taget mit blink, åbenbart. Så vi havde en lille operation, vi lige skulle have ordnet, og så fik vi mågen sat fri igen. Men hold da op, et chok man lige får, når der er sådan en måge, der dykker efter sit blink lige pludselig, og får fat i det endda. Den sad også lige i foden på den. Ja. Yeah. Så det var lidt sjovt. Men vi skal jo passe på dyrene, og vi fik den afkroget og så videre, og fik linen fri. Så det var jo fint, og den kom ud igen og fløj med det samme. Så den klarer sig nok, det er jeg ikke i tvivl om. Prøv lige mærke til her, hvor hårdt jeg lige pludselig får et hiv i stangen. Hans far, han står og fisker med 32. Oj! Fuck, mand. Er det fuglen, jeg er fat i? Eller har fugl? Seriøst? Jeg tænkte bare, hvad fanden skete der der? Jamen, jeg har sgu fat i fuglen. Fuglen dykkede ned og tog mit blink, gjorde det ikke? Jo, det er sjovt. Hold kæft, mand. Hej, mand. Ja,
er bare det der med fugle. Hej. Nå. Ja. Hvordan holder man måge, det ved jeg ikke. Ja, man skal nok have fat i nakken. På ja, prøv at se, krogen sidder dernede på foden. Den har dykket efter den. Prøv at se, hvor den sidder. Så hvis vi kan... Jeg er egentlig skide ligeglad med blinket, jeg er bare mere mågen der. Altså krogen kan vi sagtens få fri, så er det bare linen, vi skal have fri. Au, for satan du. Ja, sådan der. Skide godt. Skide godt. Jeg presser den bare ned nu, så den ikke kan gøre noget. Fri, sådan. Det har jeg sgu ikke lige se før, men det, ja. Nej, men det er jo noget af det, når man er ude at fiske, så er man ude i naturen, ude på dyrenes revir, eller hvad man skal sige, og det er jo, hvad der kan ske. Nu vil Simon tage smut. Jeg vil prøve noget mere, så nu må vi se, om jeg kan få fanget nogle af de lidt pænere fisk, fordi Simon har fået de pæne, jeg har fået de lidt mindre, så jeg skal lige have nogle større fisk. Vi har fanget horn her i stor stil de andre dage. Ja, ja. De stimer makraller, der står herude på den plads, de har åbenbart skiftet fra at være store og pæne til, at der også er lidt mindre makraller. Og det er jo lidt atypisk, men lige pludselig så fanger vi altså lidt mindre makraller, end vi har gjort de andre gange. Jo, bare de andre gange, jeg har været her, der har vi bare stået og hamret store fisk. Nu prøv at se, den her er heller ikke så stor. Så var der lige en på skolen. Jeg er ikke så stor fan af hornfisk. Jeg synes, de lugter. Så snart man får det på der, så... Puha. Der var en fisk. Ja, ja. Den kom mange gange. Eller det er også en horn. Det går i hvert fald i overfladen. Ja, når man kommer til at snakke om horn, så ender det åbenbart med, at man fanger dem. Det er en af de forbudte. Sådan, væk med dig. Ja, altså, jeg har hug for horn i hvert fald nu. Hey, der er sgu makrel der. Oj. På trods af, at det ikke var kæmpe makraller, vi fangede den her dag, så kæmpede makrallerne jo helt sindssygt helt godt. Små igen. Gram for gram er jeg lidt imponeret over, hvordan de fighter. Det er ret sjovt. Bliver der jo fanget makraller over hele Danmark, men prøv at lægge mærke til farverne på de her makraller. Den har en grønlig farve heroppe i fjorden, hvor at andre steder der bliver det nærmest blå. Jeg skiftede til en mindre trækrog. Nu sidder de meget bedre. Før der havde en lidt større trækrog på, der mistede jeg nogle stykker. Den her fisketur, der blev makrallerne ved med at komme ind. Der gik måske nogle gange 10 minutter kvarter, før du fik en makrel igen, men de var der, og de blev ved. Og det var jo mega sjovt, og det er jo lige præcis sådan et fiskeri, man godt vil have. Makrelfiskeri i fjorden her på Sjælland, der er altså ikke helt ligesom på vestkysten, det der med, at man ser vandet stå koge af stimer og fisk osv., det oplever vi ikke her. Vi ser nærmest ikke makrellerne, men de er der, og det er super fint, og de har fine størrelser. Pæn makrel. Er det nok den største i dag? Ja, det her, det tror jeg. Ja, og dog. Den er bare pæn. Prøv lige at se her. En fin makrel. Wow. Hold da op en basse her. Igen, taget på sølvet. Skruen. Fin fisk. Nu kom jeg ud og fiske efter Simon han gik, og jeg havde da rigtig godt fiskeri. Jeg fangede da en 6-7 stykker, og prøv lige at se nogle pæne makraller her. Det er altså super sjovt i de her størrelser her, når de gider at tage blinkene og så videre. Igen den her gang har jeg brugt min Boombreaker Salt. Ja, det er en fin kystpind, der passer perfekt til det her fiskeri. Og igen, det er ikke nogen dyr stang, så det gør ikke noget, den bliver lidt snasket. Der er jeg ikke så sart. Hvis jeg skal give nogle gode tips til, hvad fungerer i forhold til makraller, så makrallerne kan godt lide for eksempel rå blink eller forsølvet blink. Det virker rigtig, rigtig fint. Det glimter ud i vandet, og det reagerer de på. Så må der gerne være lidt vind derude, og der må også gerne være noget strøm.
Og helst også gerne noget dybt vand tæt under land. Det kan være rigtig godt. Til den her plads skal det gerne være frelandsvind, hvor jeg er ude nu. Og det er det i dag, og fiskene de er her bare i hobetal. Og det kan både være i fjorden, og det kan være på kyst. Lige nu er jeg i fjorden, og det fungerer altså rigtig, rigtig fint med at finde fiskene. Der bliver fanget rigtig mange fisk i fjorden for tiden, så det er bare med at komme ud nu her, hvor de er her. Fordi om en måned, jamen, så er de væk. Så det gælder om at komme ud og nyde det, venner. Kom ud og fang en masse makraller. Det er altså super, super sjovt. Jeg ved fra vestkysten af og andre steder, jamen der er der ret mange, der er vilde med at fiske med makralforfang osv. Og det kan da også være rigtig effektivt, eller have en lille flue som ophænger osv. Jeg har bare ikke synes, det har været nødvendigt, fordi fiskene de har hugget så godt. Og jeg har ikke haft brug for at fange 2, 3, 4 makraller, men det kan du godt være, at man skulle prøve det næste gang. Det kan I skrive under kommentaren, hvis det er, at I lige synes, jeg skal prøve det. Hvis I godt kan lide det, jeg laver, de her videoer, jamen så må I rigtig gerne abonnere på kanalen. I må også gerne kommentere, og I må også gerne give likes og så videre og dele det. Fordi det YouTube gør, det er, at I kan gå ind og lave en algoritme, der gør, at flere kan se den her video, hvis der har været meget aktivitet på en video. Og jo flere, der ser det, jamen jo flere videoer kan jeg spytte ud i længden. Det vil så sige, jo flere videoer kan jeg lave til jer. Så det vil være en rigtig stor hjælp, hvis jeg kunne bede jer om det. Det kunne være super fedt, fordi jamen, så kan jeg begynde at lave mange flere videoer. Det kunne være så fedt, fordi det er virkelig noget, jeg brænder for det her. At gå og lave de her fiskevideoer om, jamen, om alt det her fiskeri, som vi godt kan lide. Nu vil jeg simpelthen til at smutte hjem. Det har været en super makraltur, så jeg har virkelig fået noget på opleveren og fået dejlig sol, og det hele har bare spillet. Jeg har været lidt alene her til sidst, men det er også okay. Så længe der er fisk, jamen, så kan vi holde os i gang, og der har fandme været knald på. Så jeg håber, at vi ses i en anden video. Hej!